Ja, altså i fremtiden så har man et hus, og man kommer så også til at få noget strøm fra nogle solceller. I må lige bære over med Tue en gang. Eller en vindmølle. Eller en anden form for grøn energi. Og det er sådan, at vi ligesom har nogle batterier, måske i fremtiden. Det er i hvert fald det, man går efter, at man så har nogle store batterier på en eller anden måde, som så kan give noget strøm, som vi så ligesom kan oplade alt vores strøm i. Fra solcellen eller vindmøllen. Ja. Og så er der også folk, der som ikke rigtig har råd til det, selvom det nok bliver noget billigere, så vi for eksempel har til et elkraftværk af noget vandkraftværk eller nogle vindmøller eller et eller andet. Men det er sådan, at hvis vi nu har en elbil for eksempel, og det tror vi i hvert fald, det bliver den måde, vi kommer til at transportere os på. Så hvis vi ikke har de her solceller, og dermed ikke de der batterier, så vil vi jo selvfølgelig gerne have det strøm, der er billigst. Så når man så sætter den i kontakten, så snakker den simpelthen med kontakten, den her elbil. Og så giver den sig simpelthen så til at regne ud, hvornår er strømmen billigst. Og det er så om natten, fordi så er det så ikke så meget forbrug. Og det er simpelthen sådan, at man får billig strøm. Ja.